Biblomsten er en ny art i Danmark og blev første gang fundet i 2004 nær Horsens, og er siden blevet fundet flere steder rundt om i landet. Biblomsten har som flueblomsten udviklet sig til at tiltrække et bestemt insekt. I dette tilfælde en bi, der dog ikke lever i Danmark. Heldigvis for biblomsten giver dens form den mulighed for at bestøve sig selv ved hjælp af vindens kraft, hvilket er grunden til, at den i Danmark stadig har haft mulighed for at sprede sig. Det er dog ikke alle danske orkideer, der præsenterer sig med pragtfulde blomster, som dem vi tidligere har set. Orkideer som ægbladet fliglæbe og rederod skiller sig ud med deres mere beskedne og atypiske udseende, og de kan derfor let overses. Men på trods af deres ydmyge fremtoning har begge arter spændende bestøvningsstrategier. Når insekter besøger blomsten, sker der en lille eksplosion af klæbestof, som indeholder støvkøller, som fæstner sig på insekterne. Eksplosionen er ganske vist meget svag, men den får insekterne til at flyve videre til næste plante, hvor bestøvningen kan ske.